Så er vi live. Så kører det. Endelig. Jeg hedder Emil, og har lavet det program, der hedder Ultra Tørret, hvor jeg har været sammen med Rasmus, som ikke kunne være her i dag. Men det kunne du. Det kunne jeg, heldigvis. Martin Vingård. Der er FC Nordsjælland. FC Nordsjælland spiller. Ja. Og har været med i vores program i det afsnit, der handler om langskud. Ja. Som vi har nørdet lidt. Og i dag, der skal vi nørde alle jeres spørgsmål. Og det er også lidt sjovt. Er du klar til nogle spørgsmål? Jeg er max klar. Jeg håber også, at der kommer en del ind. Vil du have noget af det her lækre slik? Jamen, må du godt det som fodboldspiller egentlig spise slik? Eller er det mest frugten herovre? Ej, det er ikke helt tilfældigt, kan man sige, at frugten den står over på min side. Ja. men jo, jeg, nu vandt vi i går. Så må man lidt ekstra ind på, når man har vundet. Okay. Sådan er det altid. Så jeg vil sige, jeg napper lidt til det hele. Okay, det er godt. Så kan vi spise lidt sammen. Okay, jeg har der er jo kommet sindssygt mange forskellige spørgsmål. Også nogle rigtig gode, og også nogle andre rigtig gode, og nogle, der er lidt underlige også, men det er meget sjovt. Jeg starter med en klassiker. Kan du bedst lide Messi eller Ronaldo? Nej, hvor har man hørt det spørgsmål mange gange. Ja, det er en kæmpe, kæmpe klassiker, ikke? Det var faktisk meget sjovt, fordi jeg var med på en anden livestream også på et andet tidspunkt også, og rigtig mange af de spørgsmål, det var altså Messi eller Ronaldo, ja. Og hvorfor, og sådan ting. Men, altså, jeg er vildt splittet. Jeg synes virkelig, at det er svært. Jeg har jo helt klart Messi. Jamen, jeg har altid været lidt til Ronaldo, fordi altså, jeg synes, det er rart, at han har bevist sig i en anden liga også. Ja. Og det betyder noget for mig, på en eller anden måde. Ikke fordi jeg er nedgjort den spanske, men jeg ved også godt, han har fået de engelske hold i Champions League til at ligne hold for Superligaen og sådan noget. Men jeg synes bare, at Cristiano, han har lavet så mange mål på et hold, som jeg måske ikke synes, at det er så godt som Barcelona's. Ja, ja. Jamen, altså, de er jo begge to helt vilde, men jeg synes bare, at Messi, han har det, som gør fodbold til det fedeste. Ja. Som er sådan, det er sådan nærmest magisk, det han gør, ikke? Han sådan flyver nærmest rundt på banen. Ja, aldrig jækker over det. Ja, fuldstændig altså. Ja. Det er Maradona og Pelé og Laudrup og alle de gode gamle. Det er dem, som han ligner. Hvor jeg synes, Ronaldo han er også fed. Du nævner ikke rigtig meget sammen. Nej. Det er tilfældigt. Men hvor Ronaldo han er mere sådan en maskine på en måde. Eller sådan. Han er lidt mere matematik og muskler. Og sådan. Hvor Messi han er magi og poesi. Og sådan. Men det er også derfor, jeg synes, det er rigtig svært at sammenligne de to. Fordi i bund og grund, så det er jo nærmest kun målene, hvor man kan sammenligne dem. Ja. Et eller andet sted, fordi de er så vidt forskellige i deres spillestil. Ikke? Mm. Og det er jo lige før, at man kan sige, at Messi han vil ligge lidt op til Ronaldo, men man vil ikke se det modsatte, tror jeg. Der, altså Ronaldo han er afslutteren, ikke? Mm. Og Messi, altså han tager måske knap så meget del i det opbyggende spil, og nærmer sig mere feltet og får en assist eller en scoring, hvor Messi han deltager lidt mere i spillet, synes jeg også, i hvert fald sådan, som jeg ser det. Mm. Hvem ligner du mest sådan i spillestil? Er du sådan den opbyggende, eller er du ham, der skulle mål? Jeg vil jo rigtig gerne sige, at jeg lignede... jeg var en blanding af begge to. Naturligvis. Sådan har jeg det også lidt med mit eget spil. Ja, selvfølgelig. Men nej, jeg synes faktisk ikke, at jeg kan... Jeg vil nok hellere nærme noget eller noget, hvis man skal finde nogen fra de øverste hylder eller sådan noget, eller lidt en Iniesta eller noget. Noget Modric på en eller anden måde. Der tager en del af det opbyggende spil, samtidig med, at der også er noget defensivt arbejde. Og det er måske det, man ser allermest af for de to andre. Nej. så jeg søger bolden tidligere i det opbyggende spil, okay. End både Messi og Ronaldo, der synes jeg. Okay. Hvad med sådan en som Uffe Bæk? Fra ja, Nordsjælland. Ja. Han er jo blevet sammenlignet meget med Messi. Ja, det kan jeg faktisk, altså det kan jeg sagtens se i spilletype. Han er ikke så høj jo. Ja, også det. Men nej, altså i spilletype og spillestil og det her med at være kampomgørende op omkring feltet. Og så altså de der små driblinger og hele tiden udfordrende og målsøgende og sådan nogle ting. Ikke? Hvis man lige ser bort fra niveauet forskellen, så kan du da også se, der er en lille sammenligning. En lille sammenligning. Han får den ikke helt, men han får en lille sammenligning. Nej, han får en lille sammenligning. Han skal ikke tro, han er Nej, så det kan han ikke håndtere. Nej. Vi har han også været med ind omkring programmet jo. Nej, hvad har I haft med? Nej, men det var der, hvor jeg var op og prøvetræne jo. Den fysiske dag, den fysiske træningsdag op ved Nordsjælland. Der lavede han ret meget sjov med mig, vil jeg sige. Så jeg synes, vi bare, han vendte blandt andet over mig i bordtennis.
og hånede mig jo helt vildt. Jamen, det kan han godt lide. Ja, det kan han nemlig godt lide, ja, så vi skal ikke give ham for meget i dag. Nej, jeg er helt enig med dig. Helt enig. Han har desværre også slået mig i bordtennis. Ja, ja. Han laver, han træner ikke, og han står bare og spiller bordtennis. Han er rigtig hyggefætter. Ja, det er. Et andet her, som er sådan et lidt mere seriøst spørgsmål, som ja, er et ret godt spørgsmål, synes jeg. Det er fra en bror, der hedder Jeg elsker fodbold, som siger, var det hårdt at træne så meget, som du har gjort for at opnå det, som du har gjort i dag? Åh ja, det er faktisk et godt spørgsmål. Meget, ja, thumbs up for det. Ja. Kvalificeret spørgsmål. Hvilket de jo alle sammen er jo. De er alle sammen gode spørgsmål for verdens bedste seere. Præcis. Så ja, for lige det korte svar, det er jo selvfølgelig ja. Der er jo, du har trænet meget. Jeg har trænet rigtig meget. Du er ikke kommet sovende til det? Absolut ikke. Men omvendt så har det jo været en super fed rejse. Mm. Der har det jo på en eller anden måde været. Mm. Men der er ingen tvivl om, at, man kan jo dele op i to, hvor det i starten var leg, og man var own, og fodbold var bare det fedeste i hele verden, og det er det jo selvfølgelig stadigvæk jo. Men leg og sjov og ballade og masser af gode venner og kammerater og alt det her, der følger med, til at det lige pludselig blev et arbejde, og det seriøse i form af Superliga-fodbold kom ind i billedet, ikke? Og alt det pres, der følger med og sådan nogle ting. Hvad tænkte du der, da du ligesom sådan fandt ud af, okay, jeg kan få en kontrakt? Der er nogen, der faktisk gider at betale mig penge for at rende rundt og spille fodbold. Ja. Jeg tror et eller andet sted, altså, det var ikke sådan, at jeg sådan ligesom satte mig ned og så tænkte sådan over det. Jeg tror, når man har den der, man godt selv ved, at man er god til noget, samtidig med, at man selvfølgelig bliver bekræftet i det også, i form af, at man spiller på det bedste hold, den klub, man nu er i, eller man laver mål, eller bliver udtaget til nogle ungdomshold eller landshold og sådan noget. Ja. Så det var egentlig sådan en sådan udvikling. Så det var sådan meget naturligt? Det var sådan, selvfølgelig. Selvfølgelig skal jeg have penge for os for at spille fodbold. Det var et spørgsmål om tid. Ja, ja, okay. Nej. Sådan havde jeg det også jo, men jeg gik og ventede. Der skete ikke en fløjtende flis, altså. Det er da ikke for sent for dig nu, er det? Synes jeg ikke, nej. Ja, jeg går stadig og venter på tilbuddet. Jeg har hørt, der er nogen på vej op for Hobro. Hvad med dine prøvelser i Nordsjælland? Det var måske... Der snakker jeg jo med jeres træner efterfølgende. Ja. Og jeres fysiske træner. Okay. Og teknisk, så synes de, der var noget, men fysisk, der var ikke, der var ren vingummi. Det var ren vingummi. Altså, jeg var jo så dårlig. Er du enig i det? Jeg var seriøst rigtig, rigtig fucking dårlig. Det må man ikke sige. Men det var jeg, altså, jeg var så dårlig. Ja, jeg var virkelig overrasket. Jeg tænkte, nu skal jeg herop, og så skal jeg. Jeg gav alt, hvad jeg havde. Jeg tænkte, det her er min chance, ikke? Nu har jeg jo det her program og sådan noget lige fået snydt mig med til en prøvetræning. Og så kommer jeg op, og det går meget godt til at starte med, og vi varmer op, og der, vi står og spiller noget kant og nogle forskellige ting, og det går meget godt, synes jeg. Men så skal vi i gang med de der bip-test. Har du prøvet det? Oh, ja, det har du, ja. Oh, ja. Hvor jeg tror, jeg kom op på 19 eller sådan noget. Og Andreas Maxø, som jeg løb mod, han havde løbet 23. Ja. Og der er sådan, der er 10 gange frem og tilbage i én. I én. Altså, og jeg var sådan, jeg var ved at kaste op flere gange, ja, i løbet af de der 19, jeg løb. 19, du løb. Så altså, han sagde, hvis jeg var kommet tilbage efter vinterpausen i den form, så havde jeg nok mistet min kontrakt. Ja, det er nok. Så det er en dårlig udgangspunkt for at få en kontrakt. Ja, du starter i minus. Ja, jeg starter decideret minus. Ja, ja. Men nu handler det her spørgsmål, det handler jo om sådan... om det er hårdt, ja. Og om det har været, altså, har det været hårdt at arbejde så hårdt for det? Ja, og man siger, så igen kan du også stille lidt op i det fysiske jo. Ja. Altså, hvis det er det, man tænker på, det er det hårdt fysisk at træne de der 5-6 gange om ugen, og så spille en kamp i weekenden. Og jeg vil sige, det første år, da jeg kom fra at være noget deltidsfodbold, hvis man kan kalde det. Det er amatørfodbold, kan man vel egentlig kalde det. Hvor gammel er du her? Der er 20 år. 20 år, okay. Ja. Jeg spillede seniorfodbold i 2 år cirka, fra ungdomsfodbold til seniorfodbold, men i en amatørklub, så okay. Det var 3 gange, nogle gange 4 gange om ugen, og det var aftentræning og efter skoletid, og så ja, var det en kamp i weekenden, ja, i første eller anden division, vi rykkede ned. Og så lige pludselig over til at skulle spille Superliga, og hvor det var formiddagstræning, og nogle gange, 2 gange om ugen var det eftermiddagstræning, ja, og så kamp i weekenden.
der det, var, det var Esbjerg, ikke? Det var Esbjerg. Ja. Og der brugte jeg jo det første år faktisk på tilvænning. Okay. Og på anholdet. Nå, okay. På intet tidspunkt, jeg tror, jeg fik 20 minutter eller sådan noget i en første halvkamp. I løbet af det første år, jeg var i Esbjerg. Mm. Men det var simpelthen, fordi den overgang, den var så hård. Og, okay. Og tilvænningen, den var enorm. Og det var, så var det jo, altså var det kroppen, der skulle tilvænne sig? Ja, det var det. Det var jo den fysiske træning i det, netop som du siger. Jeg kom jo også som den her lidt... jeg havde prøvet at træne 3-4 gange om ugen, og ja. Det er altså ikke det samme, nej, som at træne 6 eller 7 gange om ugen. Vi trænede jo 4 gange, bare på den dag, jeg var deroppe. Altså, der var 4 træningspas forskellige. Ja, forskellige træningspas. Med teknisk, ja. Fysisk, styrketræning. Ja, løb måske. Test. Nej, okay, der var kun 3. Du får 3. Ja, men det er jo det, man normalt træner på en uge, ikke? Jo, lige præcis. Og det skulle jeg jo vende mig sindssygt meget til. Mm. Før kroppen, at det var en naturlig at bare gå ud og træne. Ja. Også fordi... Når du spiller amatørfodbold, og du træner 3 gange om ugen, så om eftermiddagen, og så dem, du træner med, de er jo ligesom ramt eller trætte, fordi de har også haft en arbejdsdag om formiddagen. Ja, ja. Det har du ikke nu som fuldtids, så der handler det kun om at være klar til at træne. Og når du så kommer ind på et hold, hvor en hel trup har været vant til det, nogen har jo selvfølgelig været vant til det i 10 år, andre har været vant til det i 2 år, afhængig af hvor gammel man er. Ja. Så det var jo selvfølgelig det hårdeste spring. Ja. For springet fra Esbjerg til FC København fysisk var ikke den store forskel. Nå, okay. Ikke i forhold til træningsmængden, men lige pludselig så skulle jeg jo vende mig til at fra have spillet fodbold 1 gang om ugen, til at spille kamp 2 gange om ugen, på grund af at vi var i Europa hvert år. Ja. Og det var også det krævede også en tilvænning. Så det var faktisk, det hårdeste var, da du ligesom skulle tage springet til at blive professionel? Ja, det er det, hvad jeg siger. Det var det største spring, lå. Ja. Men det var også det, man hører fra alle. Ja. Det er lidt det der ungdomsfodbold, det er en ting, ja. Og så seniorfodbold er noget helt andet. Men der er mange, der falder ikke, eller ikke falder igennem, men der er mange, hvor man tænker sådan, okay, det er et kæmpe talent, det der. Ja. Ja. Som er ungdomsspiller. Ja. Og så bliver de så senior. Ja. Og så bliver de bare ikke til alt det, man troede. Ja. Sådan. Men det er meget sjovt, fordi lige nu har vi jo for eksempel Emiliano op ved os. Ja. Og han har stået de sidste 4 kampe i træning. Mm. Og han kom jo... Totalt god. Ja. Ja. En rigtig, rigtig god spiller med stor potentiale. Ja. Og han kom jo også sidste år fra hans U19-hold, hvor han var altså helt hvad kan man sige, fantastisk. Og var ham, der ligesom stod i øjnene, når man så, hvis man så U19's kampen. Mm. Og alligevel har det jo taget ham de her 8-9-10 måneder næsten i førsteholdstruppen. Ikke? Hvor han har trænet med, og han har fået måske nogle små indhop. Men alligevel, før det er sådan en rigtig kontinuerlig spilletid og måske det lille gennembrud, han nu har fået herinde, er kommet. Og det viser bare, at tålmodighed og hårdt arbejde, det er... Altså, det skal der til. Ja, det er jo et løgn, når man siger, at det er det, der kræver jo. Der er bare så mange eksempler på det. Ja, ja, ja. Det lyder bare som en kliché, ikke? Det lyder som sådan, det gør det lidt. Træning, ellers så bliver du aldrig til noget. Jo. Men det er jo åbenbart rigtigt, altså. Okay, ja. Der kommer et spørgsmål her. Jeg skal finde det. Skal jeg snart har du nogensinde prøvet at lave et selvmål? Det spørger Haller Madrid om. Det tror jeg faktisk ikke engang, jeg har. Har du ikke det? Det tror jeg ikke. Seriøst? Helt seriøst ikke. Og nu er det sådan noget, altså, det er jo rigtig dårligt karma. Er det ikke det er på YouTube det her, ikke? Så man kan jo lige søge på Martin Vingårds selvmål. For lige at tjekke op, hvis det er. Men ærligt, så tror jeg faktisk ikke, jeg har lavet et selvmål. Men jeg har helt sikkert kostet et mål med en eller anden opdækningsfejl eller et eller andet. Det kan jeg nok ikke sige mig fri af. Men det der selvmål, det tror jeg ærligt talt ikke, jeg har lavet. Så er der den her. Kan du lave jorden rundt? Og det er Mia X9032, der spørger. Jamen, det vil jeg vurdere, det kan jeg godt. Det kan du godt? Ja, det kan jeg godt. Hvordan er det, altså, nu er der jo de her streetspillere, som ikke laver andet end alle de her tricks. Ja. Er de bedre til fodbold, end, de ser jo vildt ud, når man ser dem, altså når man ser på for eksempel tricks og street soccer på YouTube, så ser de jo helt vildt ud. Ja. Er de bedre til fodbold, end sådan nogen som jer? For I laver jo ikke altid noget vildt i kampen. Nej, men det er jo den værd af fodbold. Kan man sige. Ja, ja. Fordi hvis du siger fodbold, jamen streetfodbold, ja, så kan de jo lave mange flere tricks, end jeg kan. Ja. Og de kan jo få mig til at ligne en, måske dig. De kan få dig til at ligne mig. Ja, præcis. Så er de virkelig gode til fodbold. så,
så hvis det handler om tre, så når vi har et par stykker af dem op i Nordsjælland her i løbet af foråret, hvor de skulle vise os nogle tre, så skulle vi gå dem efter. Og, altså, jeg var ikke i nærheden af at kunne det, som de bad mig om. Okay. Så de må sådan se, okay, vi nedgraderer lige. Kan du det her? Vi går lidt niveau længere ned. Vi er lidt længere ned. Og så endte vi bare med det basale. Kan du det her? Og det kunne jeg så efter en halv times træning. Og okay. så du blev lige sat på plads der. Ja, det vil jeg sige. Tørret, som man siger. Ja, det kan du selvfølgelig sige. Det er jo oplagt at sige det. Men hvis vi har haft med i træningen, så tror jeg også helt sikkert, at de har spillet sig ud. På en mere negativ måde måske. Det kan godt være, at de har noget at lave en tunnel eller to, men... Men jeg tror også, at man godt kunne se, hvem der til daglig træner fodbold på en almindelig fodboldbane, kontra hvem der spiller street fodbold og kan en masse tricks. Ja, ja. Og det er jo lidt det her med, hvad man kan lave i højt tempo, samtidig med, at der er modstandere og medspillere forhold til, og alt det taktiske, der også engang følger med. Men jeg kan ikke andet være imponeret over dem. Nej, jeg synes, det er cool. Jeg elsker det. Der var ham der, Michael Toff der, som også er blevet en karakter i FIFA Street. Ja. Ja, det er jo ret vildt. Hvis man for eksempel søger på ham inde på YouTube, så får man det helt vildt ind i hjernen. Spiller du det? Ja, det spiller jeg. Der er du skarp. Der er jeg bedre end i virkeligheden. Jeg blev udfordret af Rasmus der, da vi lavede det ene program til Tørret. Ja. Han var også lidt bedre. Ja, men han har faktisk slået mig alle de gange, vi har spillet, så går jeg heller ikke. Okay, der kommer en her. Og det handler faktisk om noget andet. Nu springer jeg lidt i det. Men det handler ikke om fodbold. Det er fordi, der er valg. Så tænker jeg, nu kan vi lige tage et lille valgspørgsmål her. Så, hvis du skulle lave en lov, hvad skulle den så handle om? Det er Proppy, der spørger om det. Er det Lars Lykke, eller hvad siger du? Ja, er det Proppy. Lars Lykke. Vi har Lars Lykke med direkte her på chatten. Han spørger, hvis du skulle lave en lov, hvad skulle den så handle om? Han har lidt problemer med... Med valget lige pt. Jeg så godt, de var kommet tættere på hinanden. Ja. Og det er et godt spørgsmål. Må jeg tænke lidt over den, og så vende tilbage til den? Hvis du kunne lave en lige på stående fod, havde det været imponerende, altså. Men tænk over den. Ja, så kan du lige få lov at give et forslag til Lars Lykke her, inden vi slutter af. Ej, den gider ikke spørge. Den har vi spurgt så mange gange. Dina skriver hej. Hej. Den bare arbejder videre på. Ja. Hvor... Der er en, der spørger dig, hvor god er Martin fra 1 til 10? Det kan, skal jeg svare på det? Er du sikker på, at han henvender sig til mig eller til dig? Det er måske til mig. Jeg vil sige, hvis 10 det er Emil for eksempel, ikke? Og 1 det er Emil på en rigtig dårlig dag. Så Emil på en god dag, Emil på en dårlig dag. Ej, jeg tror du er du ikke sådan, i dansk skala er du måske en 9'er? Altså du har jo været på... Du er en af de mest erfarne af dig, ikke? Eller hvad? Ja, det er jo dumt at spørge dig om, hvor du vil sige 10, vil du ikke det? Nej, det vil jeg ikke. Skal man egentlig have god, selvtillid for at være fodboldspiller? Ja, det skal man. Man skal have sin tro. Altså, selvtillid det er jo sådan en, der kommer og går, hvis man kan sige. Eller ikke kommer og går, men den kan jo svinge meget, i hvilken periode du lige er inde i. Både om holdet... lige ind i en god periode, eller om du som enkeltspiller, men din tro på dig selv må du aldrig nogensinde miste. Nej. Og lige meget om du er inde i en rigtig, rigtig god periode, hvor det selvfølgelig kommer automatisk, at man bliver bekræftet i weekend efter weekend, eller til træningerne, at man er god, fordi man kører bare på en bølge, ja, hvor det hele lykkes. Ja. Det tror jeg alle kender. Og, forhåbentlig. Og hvis ikke, så skal de lade sig til, at de oplever det. Ja. Og så når du kommer ind i en periode, hvor det er, at du en eller anden årsag er røget uden for holdet. Ja. Der er det jo sindssygt vigtigt, at du ikke går og fortæller dig selv, at du er blevet en dårlig fodboldspiller, eller at du slet ikke kan finde ud af det, som du nogle gange render og laver til hverdag. Ja. Der bliver man jo ved med at fortælle sig selv, hvor god man er, og hvad det er, man er dygtig til, og holder fat i de ting, når man træner. Således at man får langsomt bygget selvtilliden op igen, fordi fodboldspillere, vi lever af selvtillid. Ja. Vi lever af at gøre det godt, ikke? Ja, præcis. Strålet på banen. Og... Jeg tænker også det der med, at når man står på stadion, der er bare sådan, altså der er jo vildt mange mennesker, der kigger på en. Specielt når man spiller i parken og nogle af de der steder der. Ja. Men det tænker man ikke over. Det gør man ikke det? Nej, det fordi, hvis man har dårlig, jeg tænker, hvis man har dårlig selvtid der, og der er så mange, der kigger, så vil jeg da i hvert fald. Hvis det var en dårlig dag, så det er sikkert at spille dårligere.
Ja, lige så snart, at man begynder at tænke over sådan nogle ting, og det kommer ind i hovedet på en, ja. så bliver man jo, så er det jo med, at man måske render og bliver bange for at spille fodbold. Jo. Mm. Og det er jo det er jo første. Skidt, når det er det, man, ja, man lever af. Præcis. Så man skal jo hele tiden huske at fortælle sig selv, hvor fedt et job egentlig har, og hvor fedt det er at spille fodbold, fordi der er jo en grund til, at man har valgt at spille fodbold for lige, ja, for man kunne nærmest gå ind. Det bringer mig lige videre til næste spørgsmål her. Ja. En god lille overgang. Ja. Fordi du siger, at det er fedt at spille fodbold, og så er der en, der spørger, hvad er det fedeste ved at spille fodbold? Jamen for mig har det jo altid været, at jeg har været meget konkurrencemenneske lige fra, ja, jeg begyndte at forstå, hvad konkurrence er, så jeg har altid ville vinde. Mm. Men hvorfor det lige blev fodbold, det er jo selvfølgelig fordi, at jeg har haft et talent inden for fodbold. Mm. Jeg var også lidt indover på et tidspunkt at spille noget badminton, ja, da jeg var en 14-15 år, tror jeg, sådan, du ved, lige der omkring, hvor der kommer sådan lidt tvivl ind i hovedet og sådan noget, at nu det, ja, her, jeg skal, eller, ja, ja, eller hvad, så. Men der blev jeg bare hurtigt bekræftet i, at det var fodbold. Det var der, jeg blev stimuleret bedst, og det var det, som jeg elskede. Men altså, for mig har det jo altid været det bedste, og det var der, jeg havde mit frirum, både fra skole, som det jo så har været, fordi jeg jo ikke har noget at arbejde, så jeg har jo kun gået i skole. Og så har det jo bare været det har været min legeplads, hvis man kan sige sådan. Og det er jeg blevet udfordret, og det, som jeg altid har fandtes som det fedeste i hele verden. Ikke? Ja. Og så igen, det må også være, vildt fedt, jo. Det har det jo også været. Det har jo, altså, jeg tror også, det er lidt det der med, at man søger jo hen mod det, som man ved, man er god til. Mm. Og jeg har jo hele tiden kunne se, at jeg måske har haft, så var det først ens klassekammerater, man var bedre end, og så blev det ens holdkammerater på diverse klubber og hold, man nu spillede på. Ja. Så det tror jeg også, det kender du selvfølgelig også fra fodboldens verden, at, at du bare strøg forbi din klassekammerater og dine holdkammerater. Lige præcis. Ja. Direkte til tops. Ja. Bum, bum. hvis det er fordi, du virker, altså du siger, at du altid godt kunne lide at vinde. Ja. Og det er nok derfor, du altid har søgt efter det, du har været bedst til, ikke? Ja, ja. Hvor fodbold så har været en af dem. Men er du så sådan en vanvittigt dårlig taber? Ej, jeg vil sige, det er blevet bedre. Har du været sådan en rigtig dårlig taber, sådan en, der græd, når han tabte i Ludo og sådan noget? Ja, det har jeg. Har du det? Ja, det har jeg. Det har jeg aldrig forstået, altså. Nej. Har du det? Ja, det skal jeg helt så sige. Og jeg har også stået bag diverse træer og buske, og da man var helt lille, og man ikke kendte til det at tabe. Og når man så endelig gjorde det. Så var det så du ude at skamme sig? Ja, så var det ude at skamme sig, fordi det var der bare ikke. Vi var et par stykker, der havde det der gen der, så vi stod nærmest over i det samme krog, ikke? Ja. Men jeg, altså, det er jo sjovt jo, fordi hvis man selv er ude og se sådan lidt ungdomsfodbold nogle gange, ikke? Altså man kigger hurtigt efter, hvem det sådan rigtig går ondt på, og hvem der sådan er med, ikke? Ja. Ja, og fred, altså det hele er jo fedt, og ja, det hele er godt, og der skal være plads til det hele. Men jo, jeg også, altså man har også fået, altså man har jo lært jo flere gange, at man har tabt og sådan nogle ting, så lærer man bliver jo også ældre, jo. Ja. Men det gjorde ondt på mig i rigtig mange år også, og tabe også bare altså til træning. Jeg kan stadigvæk godt håbe en bold op på tribunen, hvis vi har tabt i et spil, eller tage vanddunkene og sende dem ned igennem spillertunnelen, han har sagt på Farm Park, hvis det er, at jeg... Hvad siger trænerne til det? Ja, men... Er der sådan en specifik ting, du tænker på? Jeg kan mærke, at du sidder og griner lidt. Er der noget, du har gjort, som har været sådan så meget overstregen? Nej, det vil jeg ikke sige, men det synes jeg ikke, jeg har været, men det har kostet nogle nye vanddunker, nogle nye, de her seks kasser, ja, de går også lidt fornemme stykker. Okay. Men det var meget sjovt, fordi lige her den anden dag, der havde vi også spillet og trænet og sådan nogle ting, og der var en, han havde hugget bolden ud over Farum Park, han havde sat ud over stadion i ren frustration. Og så dagen efter, den var så ikke blevet fundet igen, så dagen efter, der fik vi lige en reprimande, at... Det er altså sidste gang, man sparkede den ud af stadion, den var så blevet snuppet, og de koster jo ikke sådan 100 kroner, sådan en bold der, så... Uff. Så næste gang, så må man altså bøde selv. Ja, okay. Så hold den lige inden for stadion, så vi kan finde den igen. Det er nok. Var det dig, der sparkede den ud over? Nej, det var det så ikke. Så jeg hænder ikke... Så kan du ikke sparke? Nej, ikke mere. Det kunne jeg da ikke engang. Nej, det var gas. Hvem sparker hårdest på jeres hold?
Er det dig? Du er jo en af dem, der er bedst til at sparke langskud og frispark og sådan noget i Superligaen. Ja. Men er det så også dig, der sådan er bedst til at sparke hårdt? Ja, det er det vel. Det er det vel. Jeg synes altid, at venstrefod, de har altid haft en evne til at sparke hårdt. Men du, er du højre? Højre. Men kan du ikke sparke med venstre også? Jo, det kan jeg godt. Men ikke så hårdt som højre. Men du er hårdest med højre? Ja. Der er en, der spørger her, hvem er bedst til at sparke, Emil eller Martin Vingård? Det synes jeg, du skal svare på. Jeg har jo set dig. Ja. Jeg synes, du gør det dårligere, end du er. Synes du det? Ja, det synes jeg lidt. Det er jo et kompliment, jo. Ja, jeg synes, du er lidt hård ved dig selv. Fedt. Men det får vi også at se i programmet, ja. Når det bliver sendt. Jeg lærte jo også vildt meget. Det var jo ret fedt, fordi i programmet, der har jeg jo lært alt det, som jeg gerne ville. Da jeg var lille, det har bare været min undskyldning for at lære alt det, jeg gerne ville for alle Superliga-spillerne. Så jeg har jo faktisk, jeg har virkelig, jeg kan mærke nu, når jeg spiller fodbold, at jeg har lært mange ting, som jeg kan bruge. Det er bare fedt. Ja, det er vildt fedt. For eksempel det der, jeg har lært for dig omkring, der er også en, der har spurgt her, hvordan man lader være at sparke over mål. Ja, ja. Hvor jeg lærte det der med, at man bare skal have kroppen ind over. Ja, præcis. Hvis man kan nå at komme i en position, hvor det er oplagt. Ja. Så er det det handler om, jo. Så det er lige før, det kan jo være, vinduet er åbent indtil 1. september. Ja, det er det. Det er det. Og med det, du har lært i dem former. Jeg går bare og venter. Der er en, der spørger. Det er Jakob Melgaard, der spørger. Hvor lang tid har I været så interesseret jer for fodbold? Og har der været nogle år, hvor der er kommet noget andet ind over, så jeg holdt pause med interessen? Jeg har holdt nogle pauser engang imellem. Men jeg har interesseret mig fra, at jeg var helt lille, altså. Jeg havde idolplakater på min væg og sådan noget. Hele, altså, det var sådan nogle som Beckham og, ja. Jamen, altså Ronaldo og sådan noget. Ja. Det var hele mit værelse. Altså var sådan, den rigtige Ronaldo? Det, altså den rigtige, den, altså den helt gamle. Den helt rigtige Ronaldo? Ja, den gamle nier fra, Brasilien. Ja. Ja, han var sej. Ja, det var han. Indtil han blev tyk. Indtil han spiste mange af de her. Ja. Vinger mere her. Men har der været noget andet? Er der nogle gange, hvor du har stoppet op og tænkt sådan, skal jeg spille længere eller sådan? Nej, ikke rigtigt. Som sagt, så var det lige lidt badminton indover, men det var så sideløbende med fodbolden, og så det døde ret hurtigt igen, fordi som sagt, at det var det andet, der altid har været trækplaster. Ja. Så nej, jeg har aldrig stoppet op, og så tænkt, hvorfor er det, jeg gør det her? Eller er det overhovedet det værd? Nej, eller, du har bare kørt. Ja, men jeg tror også, det havde jeg også godt forstået mig. Jamen det er også, altså jeg vil sige, det er jo egentlig ret, jeg føler sig nemt at måle sig selv, fordi du spiller jo en sæson ad gangen. Ja. Så du kan jo hele tiden se år for år, om man bliver bedre. Det er jo ikke ligesom at tage en uddannelse på 5 år, hvor du så kan sige, okay, efter 3 år eller 2,5 år, der er jeg halvvejs. Nu stopper jeg lige op og ser, er det her noget for mig eller ej? Altså her der bliver vi jo målt og bliver bekræftet i det, vi laver, ja. For det første uge efter uge, ja. i kampene, men også år efter år. Og som sagt, så har jeg været rigtig heldig med min ungdomskarriere, ja. Med nogle små bump på vejen, men egentlig har været en lang opadgående formkurve. Ja, ja. Fra at være på de bedste hold i hele vejen igennem min ungdomstid. Du var jo ikke også med ind omkring U-landsholdet? U-landsholdet, altså U17-landsholdet, var jeg med ind omkring U19-landsholdet, U20-landsholdet, ikke? Så det er jo... Hvordan kommer man ind på det? Spille godt. Okay, og så kommer der bare nogen og opdager en, eller hvad? Det er nøjagtigt samme som et almindeligt landshold. Nå, men jeg tænker, der er, ikke, altså, der er jo ikke fjernsyn og sådan noget, når det er ungdomsfodbold. Nå. Kommer der så nogen ud og ligesom kigger sådan, okay, vi skal lige se ham der, Martin der? Ja. Eller hvad? Ja, ja, og så dengang, der kunne vi jo have lidt profileret selv, jo, som man kan i dag. Så det er også, det er måske også nogle gange det, som man måske skal... Man skal jo passe på med det jo, fordi det er jo et eller andet sted, der er også fedt, at du profilerer sig selv. Ja. Men da jeg var ungdomsspiller for eksempel, der var der jo ikke alt det her med Facebook og Twitter og Instagram og hvad de ellers hedder, de forskellige ting, hvor man kan gå ud og dele ting, som man har prøvet eller som man har gjort. Så den eneste måde, vi kunne blive profileret på, det var ved at komme i avisen, ja. Som en eller anden journalist havde hørt om, at man har spillet en god kamp, eller været ude at se, eller at man havde lavet nogle mål eller sådan noget. Der var ikke andre til at fortælle den historie. End aviserne. Nej. Så for os, så når vi endelig blev nævnt og sådan nogle ting, så var det jo bare, wow, hvor er det vildt det her. Ja. For det var ikke noget, der skete hver dag. Nej.
Men ja, altså så er der jo ungdomslandstræner ude og kigge, ligesom der er almindelige ellers. Vidste du det så, dengang du stod der og skulle gå på banen i den kamp, hvor han var ude og kigge landstræneren? Vidste du så, landstræneren er her, han kigger på mig? Nej, men man lærte sådan at kende, hvilke jakke de havde på. Okay. Så når man gik ind til kampen, så kunne man sige, okay, det er den røde debutjakke, der står over i hjørnet derovre med armene over kors og solbriller på. Og overskæg og sådan en solbriller. Nej, så... altså man lærte lidt at kende dem, men nej, altså det var ikke sådan, at vi fik at vide, at nu var landstræner og kigge. Altså det var mere en naturlig del af det, når vi spillede på højeste niveau. Hvad spillede du? Hvor spillede du, da du var lille? Jeg spillede i en fynsk klub, der hedder B113. Ah, okay. Som er... Det er Odense, ikke? Odense klub, ja. Som... ja. Lang historie. Mm. Med nogle fusionsklubber, og så tilbage i den, og det gik ikke, og alt muligt, og FC Fyn, og... Men der var vi rigtig heldige med noget ungdomsfodbold. Okay. Var der flere fra den årgang, hvor du var fra, som så er blevet prof i dag og sådan? Johan Abslundsen spillede på Holme. Nå, okay. Og Jonas Boring. Ah, okay. Spillede på Holme. Og så spillede de rigtig meget imod Nicky Simling og William Quist. Ja, ja, ja. Ron Duncan. Hele den der? Ja, den der 85 årgang der, ja. og så 84 årgang, vi fulgte sig. Okay. Og hvad tror du det var? Er faktisk en god ordre. Men hvad tror du så det var, fordi hvis det både Opsundsen og Boring og dig for eksempel, ikke? Det er jo tre sådan ret store profiler, når man kigger i Superligaen de sidste 5-6 år, ikke? Ja. Altså hvad er det, fordi I har haft en god træner, eller sådan, eller er det bare, har der været et eller andet bestemt? Ja, men det var faktisk lidt sjovt, fordi vi har faktisk taget sådan vidt forskellige veje, hvis man kan sige sådan. Ja. Fordi Opsundsen tog til Brøndby. Ja. Allerede da han var lige omkring de 16, tror jeg, 16-17 år, der rejste han til Brøndby og spillede fuldtids, hvor mig og Jonas, vi så blev i 13, ja, og spillede amatør i første division eller anden division. Mm. Og så gjorde Boring det, han gjorde det rigtig godt i en sæson, og blev så købt af OB, ja, og så tog han det ned og blev fuldtids. Så kan han komme tilbage til Fyn? Ja, men ja, altså han tog til OB, ja, og spillede der, og så vendte jeg så endnu et år, inden jeg tog til Esbjerg. Okay. Så jeg var faktisk den, der var sidst med at blive fuldtids. Okay. Så vi har taget sådan lidt, så har vi sådan fulgt hinanden lidt, og det har også været inspirerende på en eller anden måde, at man har haft nogen, man har spillet sammen med, og samtidig også kunne se op til. Mm. Og så havde man jo en fornemmelse af, hvor man lå, på hvilket niveau man lå. Og så kunne man jo se, at okay, og den ene rød til Brøndby, og den anden rød til OB. Og har du så sammenlignet dig med de andre? Ja, det har man jo. Altså, og som sagt, jeg har været konkurrencemenneske lige siden jeg kunne gå, ikke, og ville ikke tabe og sådan ting. Så, ja. så det var ikke en form for et nederlag eller en misundelse eller sådan noget, når man så de andre røde sted. Det var bare en kæmpe inspiration. Mm, helt klart. Fordi at her var nogen, som man havde spillet på hold med, og man havde oplevet nogle ting med, men sådan lige pludselig røg til nogle store klubber, som det var jo selvfølgelig, ja, og er. Og er I stadigvæk venner? Ja, det er vi. Okay. Snakker stadigvæk sammen. Det er lidt mindre og mindre, men jeg nåede også at spille sammen med Absolutsen i FC København i en periode, ja, kort periode. Og Borgen der snakker stadigvæk rigtig meget sammen med, ikke? Og spiller i Randers nu, ikke? Så det er ret stedt, at man... Altså, der er jo mange, man spiller mod folk i Superligaen mange gange, og man har sikkert også sådan nogle ting sammen, og noget, sikkert hvis man er inde omkring landshold og sådan noget, så møder man, bliver man venner med sine konkurrenter? Ja, eller er man sådan lidt sådan, da du for eksempel spillede hos FCK, der er jo Brøndby, som er sådan, det er ligesom derbyet i Danmark, ikke? Jo. Kunne du godt være venner med dem fra Brøndby så? Alligevel. Altså jeg tror, hvis Absolutsen for eksempel havde spillet på det tidspunkt, altså, så tror jeg, så havde vi jo stadigvæk haft vores venskab. Det er jo lidt, det skal jo ikke være, at man krydser klinder på banen, jo. Men det er nok ved, at man for alle i verden ikke ville tabe til Brøndby. Men jo, nu altså, og specielt også, jeg vil sige, da man var ung, der var det jo sådan lidt, åh, sindssygt, der er nogen, der spiller i en anden klub og sådan nogle ting. Så tænkte man lidt mere over det, at man skulle holde lidt distance til sin modstander og sådan noget. Nu, når man er blevet lidt ældre, og man har spillet mod folk og spillerne så mange gange, så lærer man jo også at kende hinanden og på en eller anden måde knytte et eller andet bånd, ikke? Så er det i virkeligheden mere sådan fansene, der er ikke så fede over for hinanden, end det er spillerne? Ja, et eller andet sted er det jo, men omvendt, når man så er på banen, så er det jo en krig. Ja, så er man i krig. Ja, og der er jo ikke jernførselstegn. Jeg ved godt, at der er værre end ting, end at tabe en fodboldkamp, selvfølgelig er det. Men
Men hvad tænker man så? Det har jeg tit tænkt over. Hvad tænker man som fodboldspiller om fansene? Altså, fordi fansene, de har jo nærmest en hadsk stemning til, for eksempel Brøndby-fansene havde til dig, da du var på, hos FCK og sådan. Og råber alt muligt og buer, når man skal lave indlæg og sådan noget. Jamen, jeg tror, altså hvis man ikke selv har prøvet at spille foran altså så mange mennesker, altså, så tænker man, man tænker over det på en anden måde, end når vi løber og spiller. Ja. Fordi for os, der elsker vi jo det, vi gør, ikke? Ja. Og man er jo inde i sådan en klokke, hvis man vil sige sådan, hvor man nærmest kun hører sidekammeraterne eller sådan noget. Så det, der sker sådan udenom, det er sådan mere sådan summen. Okay. Sådan en stor summen, altså man, det er jo... Så man lægger ikke mærke til, at der er en, der råber sådan... du lugter fisk, eller sådan noget, hvis man er oppe fra Esbjerg. Oppe fra Esbjerg, det følte vi jo rigtig mange gange, da jeg spillede i Esbjerg. Så var det fiskerne, der kom på besøg. på grund af den fiskelugten, der var i Esbjerg tidligere. Men hvad så med, hvis man ligesom taler ikke bare om, at de måske ikke altid er så glade for modstanderens spillere, men hvad så med alt det der, man hører nogle gange om, at der er noget, altså nogle fans, der kommer op og slås, og alt sådan noget idiotisk. Mm. Hvad tænker man om det som spiller? Oh, jamen, det synes man jo, altså, som alle mulige andre, det er jo totalt unødvendigt jo. Og det er jo ikke det, at man spiller fodbold for. Nej. Og det er jo helt sikkert heller ikke derfor, at de rigtige fans er fans af deres klubber. Det er jo, så det er jo et fåtal, som man kan sige, render ud lidt, ikke? Der er vel ikke så mange ind i Danmark, men man hører bare, når det er der, fordi det er så voldsomt, så hører man sådan om det. Ja, ja og netop også fordi, at det nogle gange kan blive rigtig voldsomt, hvis først det går rigtig galt. Ja, ja. Jeg synes, jeg er rimelig forstående for det. Jeg siger, det værste, jeg sådan rigtig har været med til, det var ude på Brøndby Stadion, da vi med FC København røg ud i pokalturneringen. Jeg tror, vi røg ud i kvartfinalen og sådan noget andet i forlænget spilletid. Og lige pludselig, der invaderede de her Brøndby-fans, de invaderede banen i ren glædesrus over, at Brøndby endelig har slået FC København. Ja. Det var en periode, hvor vi slog Brøndby hver gang, vi mødte dem med FCK. Og der ramte vi rendte jo bare rundt og sagde tak for kampen til Brøndby-spillerne. Og lige pludselig kunne man bare fornemme det her, de her Brøndby-fans, der bare stormede ned mod FC Københavns fans med en eller anden, og ville ned og hovere over, at de har vundet. Og så står man lidt der i midten af det hele og tænker, oh shit, lad lige meget komme i omkring. Ikke fordi man tænker, der sker noget, men det er sådan det værste, jeg har været med til. Okay. Og så er det fedeste. Blev du bange der så? Ja, man når lige at tænke, okay, nu skal jeg bare væk her, fordi i teorien, hvis FC Københavns fansene, altså hvis de også havde valgt at løbe på banen, så ved man jo ikke, hvad det kunne ende med. Og lige pludselig kan du stå der i en hvid FCK-trøje, og den nærmeste, der kommer forbi, det er en Brøndby-fan, der tænker et eller andet. Det var bare, ja, det er det jo, og det er jo ikke derfor, man er verdensspiller fodbold, eller at fansene de er der. Så heldigvis synes jeg, at vi ser ret meget af det i Danmark, og det skal vi være rigtig glade for. Men fansene, de er jo, det er jo derfor, vi spiller fodbold, jo, og det er jo det var det fedeste. Nu, du fortalte jo også selv tidligere, at du har været med på i Midtjylland, ikke? Mig og Rasmus, vi var i Midtjylland og til FCK Midtjylland. Præcis. Hvad var det sidste søndag? Det var ikke den her søndag, det var søndagen før det. Ja, ikke? Det er 14 dage siden. 14 dage siden, to søndage siden. Ja, lige præcis. Det var fedt. Der var god stemning. Det var helt vildt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, altså. Det var helt vildt god stemning. Men det er derfor, vi spiller om. Det var på grund af en god stemning, jo. Ja. Ja, hvor folk bare, du ved, synger gode sange og sådan. Ja, præcis. Der er en, der eller Trash, inden på YouTube har skrevet, hvis du kunne møde hvilken som helst spiller, som du så kunne hænge ud med, hvem skulle det så være? Så vil jeg sige, så kan jeg godt bruge en dag med David Beckham. Jeg ved godt, han har stoppet. Jeg ved godt, han har stoppet. Men jeg er jo vokset op og fulgt David Beckham op igennem hele hans United-tid. Og så Real Madrid også. Så kunne du også møde konen, jo. Det er bare en sideting, jo. Det vil jeg hellere. Hvad vil du helst møde så, hvis vi ser bort for Victoria Beckham? Altså, Victoria Beckham, hvis jeg kan sige fodboldspiller Victoria Beckham, så vil jeg nok sige... Hvem vil jeg helst møde? Det skulle være en, der er rigtig sjov. En, som man kunne have, altså... Men det er jo den, hvem er det, fordi du ved... Ja, men, det, når, det, men jeg kan godt have en idé, jo. Ja, det men, når man ser, når man ser... Hvem kunne det være? Jeg gad godt at møde... Tror du, Messi er sjov? Nej, jeg tror, Messi er en dødssyg. Ja, jeg tror det. Det tror, han er pissekedelig. Ja. Men nu har han jo lige fået et sleep, så han er alligevel lidt badass.
Jeg er i tvivl om, de der værste sager igen. Jeg synes overhovedet ikke, det passer til Messi. Det passer overhovedet ikke til ham. Spørgsmålet er, om der er nogen, der har bestemt hans stat. Tror du det? For at komme lidt ud af det der... Nå, det der sydedrenge. Ja. Hvem kan jeg godt? Måske... måske... Det kan du lige få lov til at tænke lidt over. Ja, så kan du tænke over din lov. Hvilken lov du gerne vil foreslå til. Ej, men jeg vil lige... Jeg godt tænke mig at hænge ud med Michael Laudrup. Ja. Fordi han bare er en verdensmand, altså. Ja. Af dimensioner. Ej, han er jo nok... Altså, vi har prins Frederik, er det ikke det, han hedder? Ham den sjove af prinserne. Ja, kronprinsen. Kronprinsen, ja. Ham har vi. Og så har vi Michael Laudrup. Og det er ligesom... det er, og så har vi selvfølgelig prinsgemalen. De tre. Det er nok på toppen over og Kim Larsen. Så er det fire boys, og så er det bare ude. Og der er du, så, der er du femte jul. Og der er femte jul. Ja, det gad jeg godt. Det gad jeg godt. Det er, hvad de kommer med i næste live chat her, hvis I sender nogle gode spørgsmål. hvilken klub er den bedste, du har spillet i, og hvorfor? Ej, der vil jeg sige FC København. FC? Ja, det er det jo. Det er også min, det er dem, jeg er fan af i Danmark, så det kan jeg godt forstå, hvad du siger. Indtil videre, det er jo ikke til at vide, hvad der sker, men nej. Og det er jo selvfølgelig på grund af det, jeg oplevede derinde. Ja. Jeg var jo sindssygt heldig med at være derinde i en periode, hvor vi vandt og vandt og vandt. Og vi gjorde det godt i Europa og sådan noget, Champions League. Europa, noget land i Champions League, lavede mål i Champions League. Du lavede det der mål hvor du mod Panathinaikos, hvor du skød et langskud sindssygt langt udefra. Ja, frisparket. Ja, det var frisparket. Ja, præcis. Det var vanvittigt. Og man har det jo lidt sådan, at man husker altså noget, som er ekstraordinært. Ja. Og det er jo det, der ligesom klæber til en, når man oplever sådan nogle ting, hvad enten at det er, når man spiller fodbold, eller man laver alt muligt andet. Men Esbjerg havde jo også rigtig mange fede oplevelser, og desværre, vil jeg sige, der missede vi jo at vinde den pokaltitel, som vi var i finalen to gange. Ikke? Mm. Og hvis man med Esbjerg havde vundet, det havde på det tidspunkt været den første pokal i sindssygt mange år. Nu vandt de så pokalturneringen for nogle år siden. Ja. Men det havde jo selvfølgelig været en kæmpe oplevelse om, men så fik jeg min debut på landsholdet, da jeg spillede i Esbjerg. Mm. Så det var også noget, jeg altid vil tage med. Hvordan var det egentlig at spille på landsholdet? Ja, det var er man lidt genert på den første træning, for eksempel? Ja, det er man. Altså, alt er meget... Kommer ind i den lille skoledreng, men man husker sig helt tilbage fra, da man kom ind i folkeskole eller ind i børnehaveklassen, eller hvad ved jeg. Mm. Sådan en lille genert. Ja. Hej. Det er mig, der er Martin. Det er Martin. Og fra Esbjerg. Ja, nærmest. Og man følte jo, at nogle af de spillere, man rammer rundt med, ikke, og det var jo ikke tilfældigt, fordi alle er jo super flinke, men man havde jo lidt den der følelse, okay, Martin Jørgensen, der spillede på det tidspunkt i Italien, ja. Fiorentina, ikke, Arker, der rendte rundt i Liverpool, ikke? Ja. Og man tænker sådan lidt, hvorfor ved de lige, hvem at jeg er? Altså, ja. Har de overhovedet set mig spille? Ja. Lige op med træneren og sige, jeg tror, det er en dårlig idé med mig, altså det dur sgu ikke med mig her, altså du må sgu misforstå et eller andet. Ja, præcis. Det er helt underligt, det der. Så, men det var jo kun første gang og første træning, ja. og sådan nogle ting, og man er jo som regel sammen i måske en uge, 10 dage af gangen, når man er med landsholdet, på grund af, at man spiller som er i to kampe. Ja. Så til sidst ender man jo bare med at være en del af holdet. Ikke? Jo. Men det er jo altid specielt med landsholdet, fordi der er jo lidt mere udskiftning, end der er i klubholdet. Ja. Der er jo nye, der kommer til, og nogen ryger fra og sådan noget. Så det er jo ikke sådan, at fra jeg startede med at spille på landsholdet, og til jeg fik min skade, altså, der var jo en kæmpe udskiftning. Ja. Men hvordan, altså, hvor vigtigt er sådan noget der, det sociale? Sindssygt vigtigt. For et hold, er det vigtigt? Ja, det er det. Kan det ligesom gøre en forskel? Ja, kæmpe forskel. Okay. Og det er jo lidt den der, igen, vi snakkede om tidligere, med selvtillid og tro på tingene, ikke? Ja. Og man føler, at man er en del af gruppen. Mm. Jeg tror, det er de færreste, der render rundt med armene op over hovedet, hvis det er, at de kan mærke, at okay, ja, der er sgu nogen her, der ikke kan lide, at jeg er her, eller de der lidt underligt til mig, eller det, du render og laver ude på banen. Det er ikke så godt. Nej, det er ikke så godt, og nu går vi lige og bagtaler lidt herovre. Ja. Altså der har det danske landshold i hvert fald, mens jeg har været med, det er også det, der har altid haft ry for, at man altid har stået sammen og haft et rigtig godt sammenhold, ikke? Og alle har følt sig velkomne og sådan nogle ting, ja. Lige meget om man er ny, eller man har været med i mange år. Ja. Og det er jo sindssygt vigtigt, jo, når det er, at... Er det også vigtigt sådan i ungdomsfodbold, altså, at man spiller med nogle gode venner og sådan noget? Ja, det synes jeg jo.
Jeg har været glad for, at det har været det vigtige, da jeg var unge spiller, det var det at have det sjovt. Ja. Og være gode kammerater, og det skulle ikke blive for konkurrencepræget for tidligt. Nej. Det jeg har vokset op med, det altså på en eller anden måde, det har også været drivkraften, at det også har været sjovt. Ja, ja. Fordi jeg kan da nævne rigtig mange, som kom på kontrakter i OB for eksempel, det var meget dem, vi konkurrerede med, som valgte OB frem for amatørfodbold, hvor de så også fik lidt penge for det, og ja. De døde måske lidt i det der konkurrencemiljø, fordi det var for tidligt. Okay. Men igen, altså nu spiller jeg jo Nordsjælland, som er en solidere klub, ikke? Og der ja. Vi er jo også U17 og U19 spillere, der... I virker til at hygge jer ret meget deroppe. Ja, vi har det rigtig godt. Ja. Det har vi. Og der er også en god kemi mellem de unge drenge, der kommer med op og træne med. Nu siger de unge, men fra U19-holdet eller sådan ting. Sådan som Emiliano og sådan der. Ja, ja, præcis. Magtsø, lige præcis. Altså, når de kommer op, jamen, så de har måske været med til at træne en del gange, når vi har også nogle U19-spillere, der render og træner med, nu ved jeg, som har lært dem at kende. Ja. Således at overgangen ikke bliver så hård. Og det tror jeg, det der selv husker også, at det er jo sindssygt vigtigt. Ja. Så man ikke render og er bange for at sige noget og gøre noget, men at man bare føler, at man som sagt er en del af gruppen. Ja. Så det synes jeg, det er noget af det, vi lægger rigtig meget vægt på, og som vi snakker rigtig meget om. Nå, gør det? Ja, det gør vi også der. Altså, I snakker om hyggen? Ja, vi skal hygge os. Ja. Det behøver ikke at være så, og det var også derfor mange træninger, ikke mange, men nogle træninger er jo også bare lavet til, at okay, nu skal vi bare ud og hygge os og have det sjovt. Okay. Nice. Ja, nu skal man ikke tænke så meget. Det var den jeg var med til. Det var i hvert fald ikke hyggetræningen. Du synes, det var for hårdt? Ja, det var alt for hårdt. okay. Der er en, der spørger her. Malte Torø skriver, hvem er jeres yndlingsspiller? Ja. Vil du starte med det her? Det skal du. Har jeg stillet et spørgsmål? Nej, ikke rigtigt. Vi snakker lidt om idoler. De er idoler, ja, men ja, din yndlingsspiller, som spiller nu. Som spiller nu? Jamen så, jeg er jo sådan gået lidt fra, hvad kan man sige, sådan kigge lidt på positioner tidligere. Ja. Hvor jeg sådan, okay, hvem spiller på positioner, og hvem kan man måske lære lidt af? Og som sagt, så David Beckham har altid inspireret mig, både med frispark og hans spark til lidt og sådan ting. Ja. Så for eksempel sådan en som Modric, ham elsker jeg at se spillet. Ja. Pirlo. Ja. Toni Kroos. Pirlo er også en af mine favoritter. Ja. Men det er også fordi, han er en verdensmand på samme måde, som Laudrup er. Ja, også det, og han udstråler bare noget. Altså, han udstråler bare den der... Men også en rigtig mand, ikke? Ja. Altså, sådan en rigtig italiensk mand. Altså, flot fyr. Helt enig. Helt enig. Det er... Det er sådan nogle... Fordi man måske mere og mere spiller den position, ikke? Mm. Toni Kroos, Real Madrid også. Ja, ja. Det er jo ikke dem, der laver de fleste mål, men... Men det er dem, jeg bliver lidt inspireret af, den måde, de spiller på Iniesta, som sagt. Ja. Også, dem, der sætter spillet lidt længere tilbage på banen, frem for måske at være dem, der afslutter angrebene, eller har lavet flest mål i en sæson. Okay. Så det er de typer, jeg... Hvad med i Danmark? I Danmark? Hvis du ikke må sige det selv. Nej, hvis jeg skal sige noget i Danmark, så synes jeg Nicolai Jørgensen, altså uden sammenligning. Over sidst du? Over sidst du? Oh. Ej, hvis det lige er enige om, hvem der har leveret på højeste niveau i lang tid. Men det virker bare så eksplosivt med sidst du. Altså, han har lige startet, men det virker som om, at han ligesom har, at der ikke er noget loft for ham på en eller anden måde. Eller sådan. Ej, men det er også det bliver jo spændende at se, ja. At følge den udvikling. Jo. Men nu har jeg selv spillet sammen med Nebula, og været. Han spillede jo desværre... Et rigtig god sæson, da jeg var inde i København og pressede meget ud på sidelinjen. Nå, ja. Men på trods af det, så kunne jeg ikke andet sidde ned og være imponeret over den X-faktor, han har haft. Hvad er det, han kan? Han kan bare afgøre en kamp. Og det kan han gøre, selvom han har været usynlig i en time, eller i 70 minutter, eller i 80 minutter. Mm. Altså, der er ærligt, jeg har tit siddet ude på bænken og tænkt, nu må han da snart tage nette uden af mig. Mm. Nu, coach. Nu er det nu. Mm. Nu skal vi... Så er Ståle, så er det nu. Ja. Men lige pludselig, så har han lavet det mål, der gør, at man vinder kampen. Og... Hvad er det, man kan? Hvad er det, man kan, hvis man er en af de der der afgør, man siger tit sådan, han kan afgøre en kamp og sådan. Ja. Altså, hvad er det, man kan? Jamen, det er jo en mental ting. Altså, man siger,
jeg havde det jo også rigtig meget i en periode inde i både i Esbjerg, men også i København, hvor, hvor jeg havde den der... det interesserede mig ikke rigtig, hvordan vi spillede. Nej. Fordi jeg vidste bare, at hvis jeg fik bolden den ene gang i den her position, så ville jeg score. Og det var sådan lidt... Det er sådan en tanke og mental ting, man har, tror jeg, når man, hvis man er en af de spiller. Nu har jeg så fået en anden position i Nordsjælland, og har en helt anden rolle, end jeg havde. Men inde i FC København, det var ikke... Hvad var det for en position, du havde der? Jamen, der spillede jeg jo ud til venstre. Ja. Venstre midtbane, og skulle søge lidt ind i banen og komme ind og afslutte. Skyde, ja. Ja. Altså, det var jo... Inde i FC København var det jo lagt op til, at enten så slog en døje, se om du slog ind i hovedet på en døje på nogle indlæg, hvor vores bakker kom og slog indlæg. Ja. Eller også så skulle vi jo se, om du kom til afslutning på kanten af feltet med mig eller på Langers. Ja. Så det var sådan en klar spilstil, vi havde. Og så vidste jeg jo fint nok, det der spil er lagt op til, hvis det er, at den kommer over mit område, så skal jeg ligge omkring feltet, hvor jeg kan enten spille en fri til skolen, eller jeg selv kan komme til afslutning. Så det er de roller, man har, det er jo det samme, når jeg gør. Og nu spiller du mere? Ja, nu er jeg lidt mere tilbage. Nu er jeg lidt mere måske ned omkring en 6 eller en 8, hvor jeg er med til at bygge spillet op. Ja. Det er måske mere den tredje sidste aflevering, eller den fjerde sidste aflevering, hvor det er at forsøge at sætte spillet. Ja. Og vi måske få sat en kant op, eller hvad ved jeg. Hvor det er, at det opbyggende spil er jo meget mere en del af nu, frem for det at være afslutningsspiller. Ja, ja, ja. Så jeg har rykket lidt længere tilbage på banen, man siger sådan, end jeg var i FC København. Plus så det der med, hvis man er en af dem, der kan afgøre kampe, det handler meget om, hvilken rolle man i virkeligheden spiller. Ja, det har det. Det er rigtig meget at sige, og som sagt, de her drenge her, hvis du tager sidst, du eller Jørgensen, altså de er jo ikke bundet op af nogle faste roller af træneren. Nej. Og de er jo ikke bundet op af, at de skal være i en bestemt position. De skal bare finde plads, og så når de har bolden, så vil man se den der X-factor der. Ja, ja, ja. Det er det, alle elsker at se, og det er jo, altså, det, er jo det samme med, hvis man skal sammenligne med Messi og Ronaldo. Ikke? Altså, ikke? Altså, de har jo heller ikke nogen roller, hvis man vil sige det samme. Men... Hvem har den rolle på Nordsjælland? Vi har ikke rigtig haft nogen hold, fordi det kræver også, at man har råd til det i anførselstegn. At holdet er så stærkt, at du har råd til at have en mand som Mick. Som ikke er med defensivt. Ja, lige nøjagtigt. Men det siger Joshua John, har jo lidt haft den opgave også i mange år. At han måske har lidt X-faktor der. Uffe Bæk kan man måske sige, at han er også lidt, selvom han også skal levere meget defensivt. Ja. Så, men det er typisk de to, vil jeg sige, at de har lov til at... måske stå lidt over i det defensive kontra, at det er sådan, når det er, at vi endelig angriber, så skal de også være skarpe og have sidste fod på de store chancer eller målene. Mm. Så har du tænkt over, hvem at... Hvad var det spørgsmål, var? Hvem jeg helst ville... Ja, du kom frem til svar. Nå, jamen, det var jo Kim Larsen, jeg helst ville længe med. På så gang, I spillede fodbold. Ja. jeg vil sige, at jeg er ret blank på et lovforslag. Nu har du ikke et lovforslag? Skal det bare... Du må involvere dig lidt i det samfund, jo, altså. Skal det være samfundslovforslag? Nå, det kan godt være et lovforslag på dit hold. Hvis du skal give et lovforslag til FC Nordsjælland-holdet. Til bødekassen. Jamen, så må det snart stoppe med, at alle de unge mennesker oppe i FC Nordsjælland, de snakker kun om Paradise og alle de her reality-programmer her. Okay. Det er en aldrende mand, som Martin Vingård, det er en... Det gider han ikke, det gider han ikke. Han vil gerne høre om noget DR2 og nogle rigtige lovforslag. Ej, du skal have noget ordentligt... præcis. Vi skal, Clement. Ja, vi skal have kvartet dit reality-program, der ud af omklædningsrummet i FC Nordsjælland. Okay. Det er et lovforslag herfra. Ja, det er det. Direkte. Og det er vedtaget. Det, jamen, lad os se, hvad der sker. Vi kan smide den videre til Thorning, jo, som vi ved, hun sidder og kigger med. Hun har skrevet nogle sms'er til mig i løbet af aftenen. Og hun har været meget spændt på dit lovforslag. Ja. Jeg tror, hun havde forventet noget lidt mere sådan, altså for hele samfundet. Men man ved jo ikke, at det er de små, det er de små ringe i vandet. Så hvis I snakker mindre om reality, det er det. Og bliver klogere inde hos jer, præcis. Spiller bedre fodbold, præcis. Vinder Champions League, du siger et eller andet vildt klogt i et stort interview, som alle mulige i hele verden hører. Så har vi en amerikansk drøm. Så har, så har du ændret verden med det lovforslag. Lige nøjagtigt. Og det er jo det, man kan, ikke? Og det er jo det samme, der sker, når man starter til fodbold som 5-6-årig. Ja. Det er jo drømmen. Og det er det med at få ringen til at brede sig. Ja. Jeg tror, vi er ved at være der. Jeg nu kigger op på vores... på ham, der ligesom står for det hele. Er vi ved at være der? Skal vi sige farvel og tak, eller skal vi lige have et spørgsmål mere? Okay, vi tager et spørgsmål mere. Der er en, der spørger her.
det er Sofie, hun skriver, vil I gerne spille fodbold? Og det, jeg tror mere, det er, vil I hellere spille fodbold, end at sidde her og snakke? Hvordan er det som fodboldspiller? Synes man, at det er latterligt med alle de her ting her? Eller synes man, det er meget sjovt? Eller sådan, hvad? Ej, jeg synes, det er, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er meget sjovt og hyggeligt. Ja. Så får man kun på ultra, ikke? Jo, selvfølgelig. Kun på ultra. Godt. Altså, så får man også lidt andet input i hverdagen, end, ja. End kun det at rende og spille fodbold. Og, ja. Og det følger med. Ja. Og jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er hyggeligt. Og... Men der er også nogle nye mester at kende, blandt andet dig. Fornøjelse. Ja, lige måde. Hvad er det sjoveste program at være med i? Åh, det sjoveste program, jeg vil sige, jeg har haft en rigtig god oplevelse med Liga på B3. Ja. Det er altså radioprogrammet. Der er altid super god stemning, og man kan få lov til at dele ud af sig selv og sådan ting. Men nu ikke kun fordi du sidder her, men selvfølgelig har jeg været ude på Ultra Tørre, det har da været vildt skægt. Og være med det også. Og jeg glæder mig vildt meget til at se programmet, hvad der kommer ud af det. Det kommer til efteråret jo. Ja, jeg glæder mig helt vildt til at se det. Jamen, jeg tror, det bliver rigtig godt. Der bliver jo klippet i det nu og sådan noget. Man laver i hvert fald ret meget. Man laver om langskud, ja. I programmet med dig. Præcis. Og du siger, at du har forbedret dig. Jeg har forbedret mig markant inden med det område teknikker. Der. Ja. Så det er spændende at se, hvor mange af vores seere, der også kommer til at forbedre sig. Og lave langskud smål efter, ja. Det set dig. Det er det, hvis der er fuldt op på det i en live-chat om en gang i efteråret, for ligesom at høre, hvor mange der er. Skal vi gøre det? Det for min skyld. Så kan vi lige høre, om vi kan få Prinskemalen og de andre boys der med ind også. Det var Prinskemalen og Michael Laudrup, Tim Larsen og dig og mig. Selvfølgelig. Og det er altså, så har vi altså noget af en live chat kørende her. Den er lagt op til, til produktionsselskabet. Ja, ja. Med den invitation til de verdensmænd, vil vi gerne have lov at sige tak for i aften. Tusind tak for i aften, ja. Det var fedt, du kom. Og nu må du spise et stik, og jeg har spist det hele næsten. Ja, men du kan også tåle det, kan jeg ikke. Jeg har lige en uge tilbage. Inden sæsonen er færdig? Inden der er ferie. Ja. Så jeg går til den. Er du slået? Amok. Nej.